Politiets fotovogne blitzer langt flere bilister i for høj fart end for 2 år siden. Det viser nye tal. På de 2 år er antallet af opkrævninger, det som vi andre kalder fartbøder, steget til det dobbelte. Og selvom transportminister Hans Christian Schmidt for et år siden lovede at skrotte en del af fotovognene, så er antallet af dem stadig uændret. Så den pengemaskine, som Venstre i sin tid kritiserede fotovogne for at være, ja, den kører videre. Et blitz og endnu en fartbøde er på vej. Jeg har holdt herude i cirka 2 timer, og der er gået 30 i nettet. Dagens blitz fra fotovognen på Jyllingevej i Rødovre betyder penge i statskassen. Der er gået lidt i kassen. Der er gået 30-40.000 i kassen. Den slags penge kommer der fortsat flere af. Det viser nye tal fra Rigspolitiet til stor irritation for blandt andet de konservative. Det er blevet den pengemaskine, som vi frygtede, det ville blive. I 2014 opkrævede Rigspolitiet fartbøder for 283 millioner kroner. 75 nye fotovogne blev købt ind, og i 2015 steg opkrævningerne så til 516 millioner kroner. Og fortsætter udviklingen som i de første 9 måneder af 2016, sætter opkrævningerne rekord med over 600 millioner kroner. Mere end en fordobling på bare 2 år. Det skortede ellers ikke på løfter fra Venstre, da den tidligere regering hævede antallet af fotovogne. Man kan regne med, at antallet af fotovogne vil falde, og man vil indskrænke brugen af dem. Og da Venstre fik regeringsmagten, skulle der sættes handling bag ordene. Vi skal have nedbragt antallet af fotovogne. Hvor mange færre fotovogne skulle et hurtigt arbejdende udvalg se på inden nytår sidste år. Men 15 måneder efter, at ministeren lovede handling, er det ikke sket. Transportminister Hans Christian Schmidt har trods flere henvendelser ikke ønsket at stille op til interview. Han forklarer i en mail, at han afventer anbefalinger fra det hurtigt arbejdende udvalg. Imens blitzer fotovognene fortsat løs og sender alle ugens dage tusinder af kroner i statskassen. På en god dag, eller en dårlig dag, som man kan godt sige, der kan man jo sagtens lave 150. De borgerlige partier er langt fra tilfreds med transportministerens indsats. Det skuffer mig faktisk, fordi man kan jo få den tanke, at når først en minister har fået en pengemaskine i hånden, så er den rigtig svært at tage fra ham igen. Det er pinligt, at man lover, at der sker noget i forhold til det her meget store antal fotovogne, der ser ud til at være pengemaskiner, og så sker der ikke noget. 71. Fotovognen på Jyllingevej har blitzet endnu en bilist, og endnu en fartbøde er på vej. Tænker du over, at det er kroner i kassen hver gang den blitzer? Det gør jeg ikke. Det, jeg mest tænker på, det her, det sparer sgu liv. Og der er i øjeblikket omkring 100 af de her fotovogne i Danmark.